Hej så alle sammen. Så har vi nyt live-træningsprogram, nyt 12 ugers live-træningsprogram. Og hvordan er det nu, at det foregår med det her live-træning? Hvordan er det virker? Vi logger ind, og det live-træningsprogrammet er jo det her, der kører det daglige træninger, hvor du kan følge den samme undervisning som minimum 6 uger gangen. Hver mandag for eksempel kan du lave en aktivitet med Tina, Anne-Sophie, Karin eller med mig. Så det er lidt mere sådan ala holdtræningsundervisning, hvor du kan være med de samme undervisere hver uge. Når du kommer ind og logger ind, så har vi altid en genvej som det allerførste her, der hedder live-træning. Og jeg skal nok vise jer programmet lige om lidt, men jeg vil bare lige huske jer på, der kan I jo starte live-træningen herfra. I kan også over i menuen herover, der kan I trykke på den, der hedder gense live-træning. Så hvis I ikke lige nåede det, så kan I faktisk se det igen, og de ligger der som minimum 14 dage efter træningen er blevet sendt. Og inden under live-træning, der ligger der altid en knap her, der hedder se programmer. Og skal vi ikke lige prøve at kigge lidt? I kan nok ikke se dem småt, men jeg kan lige sige, hvad der er nye aktiviteter. Vi har masser af de tidligere, som I kender, skånsom træning og vægpilates, pulstræning, fysio-yoga med Signe og så videre, styrke og balance. Men af nye aktiviteter, der har vi træning med håndvægte med Anne-Sophie. Så jeg har et par håndvægte, så er det bare med at være klar hver mandag eftermiddag. Der starter Anne-Sophie ud med træning med håndvægte. Og om tirsdagen, der har jeg der cirkeltræning med Crystal. Og der skifter hun mellem forskellige øvelser, sådan så man kører dem med flere runder. Det ligger næsten i ordet cirkeltræning. Og så er der træning med stor bold med Anne-Sophie. Så har du en stor bold derhjemme og kan godt lide at blive udfordret lidt på balancen og lidt på stabiliteten, så skal du være med til sådan en træning. Det er rigtig sjovt og rigtig givende. Så det er sådan de nye de første 6 uger. I slutningen af de 12 uger, altså de sidste 6 uger, der har vi styrke og puls med Tine. Så Tine tilbage. Hun udstråler jo super god energi, så det kan I glæde jer til. Og så har vi energi og ro, en ny aktivitet, nyt navn med Karin. Først laver man noget pulstræning, og så slutter man lige af med at have noget ro på med noget udstrækning. Så prøv også at være med til det. Karin er super god til både puls og til udstrækning. Og så har vi blid morgenrutine, som er noget morgentræning med Anne-Sophie om søndagen. I kan altså se, hvilke nogle dage de forskellige aktiviteter her blev sendt. Så ind og kig på det her 12 ugers program, og ind og være med og prøv. Og husk nu, at det her, hvis man lægger en plan, og hvis man faktisk møder op til de her på de samme tidspunkter, hver dag har besluttet sig på, at man vil være med de næste 6-12 uger, så ved vi faktisk, at så sandsynligheden for at gennemføre, den er meget større, end man tager beslutning om det hver eneste uge. Så det var sådan live-træning fungerer. Man logger bare ind, og så ser man indfra eller fra Facebook eller YouTube. Så vil jeg også bare lige huske på, jeg skal lige se, om jeg kan skifte over til det her. Sådan der. At vi er også begyndt at sende mails ud, nogle nye mails, eller det er de samme mails, de ser bare lidt anderledes ud. Så nu beskriver vi lige lidt i de her mails, hvor vi husker på sådan en reminder om de her daglige træninger. Så der er en lille billede nu af, hvad er det for en træning, der står også en lille tekst med indholdet, og så kan man stadig se det fulde program, og man kan trykke sig ind på Facebook-gruppen eller på hjemmesiden, hvor man kan se de her live-træninger. Nede i bunden af mailsene, der vil der altid være en mulighed for, at man kan tilpasse sin reminder. Så hvis man nu gerne vil have kun reminder om styrke og puls, så kan man vælge det. Eller hvis man kun vil have det om mandagen, fordi man ved, at man kan træne der, så kan man vælge det. Man kan altså justere, man kan også justere, at man slet ikke vil have nogen. Og hvis man ikke får nogen, kan man også gå ind og tilmelde sig. Jeg skal nok linke til det, ellers så skriver I bare til os, så tilmelder vi jer de her reminder, de her e-mails. Men husk at få tjekket programmet ud. Det bliver så godt, og vi glæder os til at træne med jer alle sammen. Hej!